For et par år siden stoppede Kasper Fardan med gymnastik på topplan, men det på topplan, det kunne han alligevel ikke helt sådan slippe, og nu er Fardan så en af landets bedste i bænkpres. En gang så TV2 Sporten noget anderledes ud. Goddag og velkommen til 3 timer sport. Og en gang var Kasper Fardan Danmarks bedste gymnast og med i den internationale top. I dag står den ikke længere på spring, men på hård styrketræning. Det var rart at kunne stadig holde mig lidt i form, og så fandt jeg ud af at styrkeløften her. Det lå rigtig godt til mig, og specielt bænkpressen, så går jeg og hygger mig lidt med det. Hygger sig er mildt sagt. På få år er Kasper Fardan blevet Danmarks bedste i bænkpres i klassen op til 75 kilo. Det har været en kæmpe, kæmpe stor fordel at have lavet gymnastik inden, hvor vi hovedsageligt lever på vores arme i mange af støtteredskaberne og svingredskaberne. Den tidligere elitegymnast er så god, at han til sit første verdensmesterskab i bænkpres om en måned vil blande sig i toppen. Det er et sted mellem en femte eller en tiende plads et eller andet sted derimellem. Kasper Fardan får dog næppe et bænkpresløft opkaldt efter sig. I gymnastik lægger han nemlig navn som den eneste dansker til et såkaldt moment. Sådan lød det engang fra den unge atlet. Jeg har udviklet et afspring ud af rækken. Der er en triple pikeret salto ud af rækken, som er